Hubsan X4 er en af de mindste quadcoptere på markedet, men i forhold til sin ringe størrelse er den meget tung og meget kraftigt opbygget. Det er fordi, at den er blevet bygget i en plastik sandwichkonstruktion, hvor printpladen og batteriet er omgivet af en plastikskal. Og det gør så, at den kan tåle nogle slag. Kontrollen, der følger med, er en 2,4 GHz kontrol. Styrepinden holder meget godt på fingrene, og ud over det er der også et par enkelte ekstra features, som f.eks. at kunne skifte mellem begynder og ekspert mode. For at være klar skal du så også lige bruge 4 AAA batterier til kontrollen. Med i pakken medfølger der også en USB-oplader, der kan lade batteriet på omkring 45 minutter. Det er meget nemt at komme i luften med Hubsan X4. Det eneste du skal er at putte batterier i kontrollen, tænde kontrollen, og når batteriet til Hubsan så er ladt op, så sætter du det til, så biber den på gange, og så er du klar til at flyve. Hubsan X4 er både mere og mindre stabil i luften, end jeg havde regnet med. Den er mere stabil i luften i det, at når du prøver at hoppe, så står den fuldstændig stille i luften, og den korrigerer selv, hvis den bliver blæst af vinden. Men den er også så mindre stabil, så hvis du prøver at bede den om at bevæge sig, så bevæger den sig også. Så den er meget mere aggressiv end normale helikopter vil være. Og nu har vi så skiftet til expert mode, og det gør så, at den er meget mere aggressiv på alle kanalerne. Og det kan man så også se her, ved at den flyver meget stærkere, og den er meget svær at flyve med. Og det er det, der gør det så godt ved den her helikopter, synes jeg. Det er lidt a la 2 helikopter i en. Så hvis du har prøvet 4-kanals helikopter før, så kan du lære den her at flyve, og så kan du også, når du har lært at styre den, så kan du også gå i expert mode, og så kan du stadig få udfordring i det. Min Hubsan X4 er købt i morfars til 399 kroner. Og til den pris synes jeg, det er en fantastisk lille gadget til baghaven eller til en grå dag. Og det er jo fantastisk kvalitet. Det er 2,4 GHz. Det er LiPo. Der er en 6-aksis gyro, som gør den stabiliseret på alle leder og kanter. Og det er jo bare, den er holdbar. Du kan næsten ikke smøre den, medmindre du er virkelig uheldig. Og det er bare stensolidt produkt. Det er fantastisk. Og bare for at drysse sukker på toppen, så kan den også lave loops og rulle i alle retninger. Og det er egentlig meget nemt. Det du gør, det er, at du tager kontrollen og kører den hurtigt fra den ene side og til den anden side. Så konklusionen er, at Hubsan X4 er et fantastisk produkt. Og hvis du er interesseret i 4-kanals helikopter, så vil jeg helt klart anbefale dig en Hubsan X4.